Her ser du et multimeter. Multimeteret kan bruges, når vi for eksempel laver elektriske kredsløb til at måle forskellige ting. Apparaturet består af en række knapper, der ses her under displayet i toppen. Derudover så har vi en række indstillinger, som justeres med hjulet her i midten, og til sidst har vi 3 tilslutningsmuligheder i bunden. Når man skal bruge multimeteret, er det vigtigt, at man først finder ud af, hvad det skal bruges til. Skal man for eksempel bruge multimeteret til at måle strømstyrke i et givet kredsløb, skal man finde ud af, hvor meget strømstyrke man forventer, der vil være. Skal man for eksempel måle strømstyrken for et batteri, jamen så vil vi typisk forvente, at det er i størrelsesordenen milliampere, og derfor skal vi finde det symbol, der hedder milliampere på multimeteret. Det finder vi herover, og det betyder, at vi skal